Hvad var det? Jeg bliver så chok. Prøv lige den der en gang til. Du vil gørsen. Vil du prøve gørsen igen? Det er sjovt. Gørsen. Den anden gørsen. Vil du prøve den anden gørsen? Ja, okay. Sasha, har du ikke vendt bukserne forkert? Nej. Ja, det ser ellers sådan ud der. Det var en... Jeg er næsten mere... Nu skal du bare se. Det var sygt. Det var lidt vildt i hvert fald. Jeg hopper igen. Au! Det var en hoppeseng. Jeg hentede lige på røven. Lige på hvad? På røven. Hedder det ikke trompeten? Nej.